Martin. Han er fuld. Hej. Ja, jeg er fuld. Martin. Der er stadig is ude på køkkenbordet. Cheers. Hvad skal vi sige noget om Jenses? 6 øl. Det her er Jenses alkoholeksperiment, og hvis vi vil se, hvad der er blandet der, så står der hernede. Kan du fortælle os lidt om, hvad der står? Og det er ikke dåser, men alt andet. Så rom, 2 gram gin, 2 gram vodka, 1 whisky og 3 absint. Og så den der... Og bare lige for at give en lille tanke til, hvor stærkt det der absint egentlig er. Det er 3 flasker. Så vi har sådan lidt med lidt over 200% alkohol i det der lille glas, Jensen har der. Jeg er ikke engang sikker på det 200. Ingen han drikker, det skal du huske at sige sidste gang. Sidste gang han... Det er 300, det der. 3 flasker på 90%. Det er 300. Ingen han drikker, det burde måske sige sidste gang han lavede den her eksperiment, der startede vi brændernammen. Så held og lykke. Cheers. Bunden i hver resten af året. Alkoholkongen fra Garise. 20. Det røg hurtigt ud igen, mand. Det smagte dårligt. Nej, jeg fik det op på det stue derfor. Okay, one more time. Okay, lige godt til. 1, 2, 3. Ej, Jens, du skal ikke kigge på mig. Shit. Det er stærkt. Du skal brække dig så i den vej. Ja, jeg tager lige den glas der. 0,5. Kan du mærke noget? Nej. Hvor meget penge kan... Altså, se. 3. 100. 3! Han har altså 5 fingre, mand. Ja. Nu har han 5 fingre. Jeg har den helt knap. Nu har han en tommeltop. Et par stykker af. Og det der i gamle dage kalder man falde på røven komik. Så meget slå jeg altså ikke. Hvor smage. Så får der ikke flat der. Koster Frederik. Ikke værst. Ej, det. Det smager ikke så meget sendte. Nej. Det er så meget lakrids. Lidt hostesaft. Det er meget. Og så giver den samme varme følelse som Hvor skal lige på chokolade der? så det er sådan varmt fordi Hvor skal... Hvad? Martin vil gerne smage lidt. Hvorfor ved jeg ikke? Det er for satan. Martin. Og så mangler en. Hvad smager Martin? No. Vi mangler en. I don't do it. Giv mig. I don't do it. Giv mig. I don't do it. Kan du have nok, man? Din tur. Okay, klar. Bare tag den sidste. Tag den sidste shot. Det føles så meget med blyhu. Bæl den. Yeah! Det varmer lidt. Det røg ud igen. Ja, det tror jeg. Det værste var at få lidt i næsen. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Du hældte lort også bare ind med det røg. Over fjeset, ned på tøjet og alt muligt shit. Det var over det hele. Det var bare sådan... Du kan lige skøre bare lade den der. Det er lige nu. Nej, vi føles så meget, eftersmagen er gået meget hurtigt af, altså. Men man kan godt mærke lidt, at den er væk. Hvad synes du? Lidt penis. Det ved jeg ikke. Der er ikke særlig meget stor eftersmag, men Nej, det går hurtigt væk. Chapter name, copyright.